Jeg vil vise, hvordan man kan indsætte en GeoGebra-konstruktion eller animation på en wiki-side. Jeg har en GeoGebra-konstruktion, der er lavet her, som kan animeres, så den er sådan interaktiv, og den kunne jeg godt tænke mig at få puttet ind på en wiki-side. Her er jeg altså inde i GeoGebra, så allerførst så er jeg nødt til lige at få eksporteret den her GeoGebra-konstruktion til en webside. Så jeg går op i fil og export, og så vælger jeg det punkt, der hedder dynamisk ark som webside. Det kan jeg så udfylde med alt muligt. Jeg kan skrive en god overskrift her. Nu skriver jeg bare overskrift sådan for at demonstrere det. Og så kan man skrive noget tekst, der bliver vist over konstruktionen, og mere tekst, der bliver vist under konstruktionen. Det kunne fx være nogle anvisninger til, hvordan animationen kan bruges. Og når man har skrevet, hvad man vil her, ja, så klikker jeg export. Og så skal man lige igennem websiden her på sin egen computer et passende sted. Og så har jeg den her. Den kommer frem lige om lidt. Man kan se overskriften og den tekst, som man skrev, der skulle vises over konstruktionen. Så har vi selve konstruktionen her, animationen, som er interaktiv, og nedenunder har vi noget mere tekst. Sådan. Og den vil jeg så gerne have sat ind på en wiki-side. Jeg kan desværre ikke bare putte den ind sådan på en nem måde. Jeg er nødt til at pille lidt i nogle koder. Jeg højreklikker her på websiden, og så vælger jeg vis kildekode. I nogle browser, så står der ikke vis kildekode, så står der måske vis kilde, eller show source, eller et eller andet, men et eller andet, man kan sådan forbinde med kilde, source, sådan et punkt plejer der at være. Så her hedder det altså vis kildekode, så det klikker jeg på. Så kommer selve HTML-koden frem, og det ser måske lidt skræmmende og langhåret ud, men det er nu ikke så slemt, som det er, som det ser ud. Man skal finde et eller andet sted, hvor der står noget med applet. Og det gør der her. Man kan se, der står noget med applet, og man skal endelig sørge for at få den der kantede parentes med, altså markere fra mindre indtegnet og så applet, og så skal man finde, hvor appletten slutter henne, og det gør den her. Man kan se, at appletten slutter på samme måde næsten som den starter. Der står bare sådan en backslash applet. Så endelig får det hele med af det her, og det kopierer jeg lige, så jeg kan fx bare højreklikke og sige her. Og så er jeg færdig med den der og den der, og så går jeg ind i min wiki, og så har jeg her en side, hvor jeg gerne vil have puttet det ind. Så jeg starter med lige at sige, at jeg gerne vil editere. Sådan der, og så vil jeg gerne sætte det ind her under overskriften. Gå ind i widget, og så vælger man det her punkt, der hedder Other HTML. Og her i feltet, der sætter jeg den kode ind, jeg lige havde kopieret. Og så kan jeg jo lige prøve at preview den. Altså se. Og det vil den ikke, så den brokker sig. Den siger, at det, jeg har puttet ind, det er ikke gyldigt. Der er ikke nogen erklæring for attributen MayScript. Så må vi gå ind og finde ud af, hvor er det problemet er henne. Et eller andet sted i koden står der noget med MayScript lige med true. Og jeg kan jo forsøge bare at fjerne den kode, den nu brokker sig over. Så endelig ikke markere for meget, kun lige der, hvor der står MayScript lige med true. Den fjerner jeg, og så trykker jeg save, fordi det plejer at virke nu. Så bliver den sat ind, uden flere, uden mere brok, og jeg trykker save. Og så tror jeg, at den kommer her. Så altså man skal sådan set bare pille den smule i koden, lige fjerne det, den brokker sig over, og det plejer at være den attribut der med script. Så nu virker min animation herinde i wikien. Men man lægger mærke til, at man får altså ikke det tekst med, som man skrev, og overskrift, så det må man lige skrive igen inde i wikien, men det går nok også.